Goddag. Må jeg have lov at vise en fin camper? Det er en Knaus Sky-T 650 MF. En luksuscamper. Den er bygget på en Fiat Ducato. Lavramme, bred aksel. Og den har rigtig fine køreegenskaber. Den skulle I næsten komme ind og se. Har I lyst til det? Ja, nu sidder vi så her i den lækre camper. Der er en masse kvaliteter i den. Det er en ny 2013 model. Den har højtsiddende køleskab. Den har vinkelkøkken, som mange de gerne vil have. Den har et rigtig godt brusesystem. Og så har den nogle lækre sæder. Den har store lyse tavlure. Så det er en bil, som en camper, som falder i folks smag. Har vi erfaret. Vi har solgt den første af dem i dag. Ja, og her ser vi køkkenet. Et dejligt stort vinkelkøkken med tre gasblus, tilbagetrukken kogeaggregat, så der er en masse plads foran som arbejdsområde. Man har nogle gode skuffer, og de trækker selv tilbage og lukker. Sådan en detalje her, der er plads til viskestykker her, det er noget, der tit mangler i en camper. Man kan selvfølgelig altid finde plads til dem, men her er pladsen lavet. Den har masser af skabsplads. Den har, som jeg sagde før, højtsiddende køleskab, som kan veksles mellem det store og det lille med separat fryser. Den har en god brusekabine, et nyt system, hvor man bare kan trække brusevægen tilbage, så har man en stor brusekabine. Så der er masser af kvaliteter. Men kom ud til Allingåbro og se den med PB Outcamper. Vi har flere modeller hjemme, og der er masser at se på Knaus og Vejensberg.